Hej med jer. En lille video fra Kælderkøbing. Jeg har bygget en skydebro om for en god ven. Det er mærknings skydebro, der er bygget om. Der er sat ny motor ind i under huset her. Den gamle motor, det er denne her. Den larmer forfærdeligt. Den er skiftet ud med en ny motor fra SB Modelbauer. Og så er der i stedet for den medfølgende håndkontrol, der er sat en dekoder i, sådan giver et bolddekoder, således at man kan styre den via sin CS2 eller CS3 eller ESO eller hvad sådan man nu har. Vi kan jo lige prøve den gang. I kan se, for at gøre det lidt nemmere, mens vi sætter den op, der er hver spor har fået et nummer, et lille klistermærke, der nemt kan tages af. Så det er spor 1, 3, 5, 7 og 9. Og på den anden side, det første spor, det er jo gennemgående, så det er også spor 1. Og så har vi 2, 4, 6 og 8. Vi kan se, at vores lokomotiv det holder på spor 7. Vi vil gerne have det ind på skydebroen. Kørt ned til spor 3 og ud på sporet der. Så vi starter vores lokomotiv. Kørt ombord på skydebroen. Sådan. Så går vi over og vælger spor 3, skal vi så køre ind på. Og spor 3, den har vi der. Så ser vi, at skydebroen kører. Man kan høre motoren, men tro mig, det er meget værre med den gamle. Så. Når vi ankommer til spor 3, det virker jo fint. Og vi kan se, at skinnerne her, de har deres egen strømforsyning. Strømmen bliver ikke overført fra skydebroen. Den strøm, vi sender over på ind i skydebroen, det går ind til broen her. Og der i den her opstilling, der er der ikke sat tilbagemeldinger på. Det kan man. Man kan sætte en S88 tilbagemeldingsboks på, og således finde ud af, hvor det er, skydebroen befinder sig. Det er alt sammen med angivet vejledningen. Her ser vi dekoderen. Den er forbundet som angivet i brugsanvisningen. Heroppe der er der en blok med mange kabler, der går ud. Der går simpelthen 9 kabler ud, et til hver spor fra 1 til 9. Jeg starter herovre fra 1, 2, 3 og op til 9. Og den sidste er forbundet til stel. Og de øvrige her, der er 3 ledninger i den blok hernede, som er forbundet op til skydebroen med de 3 ledninger her. Og herovre, der kan man give skydebroen sin egen strømforsyning. Jeg forsyner den også fra CS3'eren, så derfor er de to første der, de luset. Og det går op til forsyningen til skinnerne. Beta B2, bemærk, man skal have forsyning til en B2 og 0 her. Og så ind til CS2'eren, eller hvad man nu har.